Vil du gerne have prinsesse? Ja, selvfølgelig vil du det, hallo. Sag med blondt hår. Jeg er en fra eventyruniverset. Ja, men du kan ikke få en med blondt hår. Nå, hvad kan jeg så få? Hun er brunette. Nå, det er bedre end ingenting. Okay, først skal du besejre dragen. Så skal du få prinsessen efter. Ja, okay. Følg efter mig. Okay. Hvor fanden blev hende den gamle af? Nå, lige meget, jeg skal have det besejre en drag. La. Jeg kan bare besejre en drag. Jeg vil have en prinsesse. Nej, du får ikke prinsessen. Hvad skal du gøre? Du skal besejre mig først. Du må ikke slå mig. Du må ikke slå mig. Du må ikke slå mig. Du bliver sur. Nej, jeg vil have prinsessen. Ja, det må det åbenbart ikke. Satans! Prinsessen! Yo, I'm the princess man. Jeg er så forelsket i dig. Jamen, du er der. Ja. Jamen, jeg er så mest til mænd. Altså, rigtige mænd. Lidt ligesom. Hey! Hvem er det, der kommer der bag dig? Ja, rigtig, mand. Ja. Ja, jeg har spyd, så kom bare ind. Ja, kom her. Slap af. Nej, jeg ligger ned i skæt. Nå, hey. Du kan, du var en svand. Jeg er bedre i World of Warcraft. Du kommer bare ind, hvis du skal til World. Nej. Hold kæft, en svand. Nå, du gifter med mig nu, prinsesse. Nej, du er stadigvæk et ørn. Jeg kan ikke lide dig. Nå. Hvad så hvis... Men hvis jeg ikke kan få dig, så er der ingen, der skal have dig. Hvad sker der? Men du! Nu forsvinder jeg. Jeg tror bare, jeg går tilbage til dragen. Så dragen er så rigtig ked af det. Slå dig for. Jamen, gør ikke noget. Altså, jeg er selv lidt bange for mig selv. Altså, jeg har de her store røde øjne, så der er mange, der bliver bange for mig. Det er nok, fordi du gamer for meget, drag. Nej, det er bare fordi, jeg drikker så meget Red Bull og alt det der. Nej, det er ødelægger ikke dine øjne, det er fordi, du gamer for meget. Undskyld, du må ikke slå mig. Okay, godt. Hvad siger du til, hvis Leo løber til vores station? Hvad siger du? Ja, så kan du se min nye troldmand i World of Warcraft. Okay, sejt. Ja, kom lige her lidt tættere på mig. Det var bare mig. Nå. Ja, hvad skal jeg nu lave? Ja. Hey, du skal ikke sige noget nu her. Nu slutter jeg.